Jeg har valgt en hopbevægelse som en bevægelsesanalyse. Det sker Go. for eksempel i et fodboldspil, når man vil lave et hovedstød eller lignende. I en hopbevægelse har vi 3 faser. Vi starter med afsatsfasen, så kommer svævefasen og landingsfasen. I en hopbevægelse har vi en kæde af bevægelser, det vil sige en centralbevægelse. Her overfører vi hastigheden fra led til led. Det er nemlig en bevægelse, der starter i kernen af kroppen, og der kommer flere og flere muskler Go. eller faser. Vi starter med et stemskridt i den første fase. Det kommer efter tilløbet, og hasemusklen starter her, i det vi bøjer vores knæled. Udover det arbejder hoftebøjen koncentrisk, i det vi bøjer hofteledet. Dertil kommer den forreste skinnebensmuskel, hvor jeg bøjer fodledet. Musklerne arbejder koncentrisk, i det vi opbygger forspænding for at udnytte mest mulig energi og for at afslutte med en stor eksplosiv sidste bevægelse. Påfaldende er også her, at jeg trækker armene tilbage og strækker dem for at opbygge mere bevægelsesenergi. Her er armstrækkeren med til at strække albueledet. Den anden fase, her har vi svævefasen, er der hvor lægmusklerne arbejder og strækker fodledet, i det vi hopper op. Udover det arbejder knæstrækkeren for at strække knæledet, og den store sædemuskel, som er med til at strække hofteledet. Men oppe i kroppen arbejder også rygstrækkeren for at strække rygsøjlen for at nå så langt op som muligt. Musklerne arbejder her ekscentrisk, i det vi strækker kroppen så langt op som muligt, og musklerne forlænges. Derimod går armene fremad og bøjes lidt for at komme endnu længere op. Den sidste fase, landingsfasen. Her bøjer vi ledene igen, og musklerne arbejder igen koncentrisk for at bryde vores landing.